Velkommen til La Flèche Wallonne. Her i denne video tager jeg igennem de første 2 pointspurter og de 3 første bakker. Efter godt 7 km kørsel på vej ud af Vejle by indledes spurtzone nummer 1. Som I kan se, så er spurtzonen fuldstændig flad, da den løber langs Vejle Fjord. Spurtzonen er 800 meter lang, og målstregen ligger lige under Vejle Fjordbroen. Forløbet er lidt snoet, specielt her til sidst, hvor der kommer et venstre sving efterfulgt af et højre sving, og så ligger målstregen lige her rundt hjørnet, lige under Vejle Fjordbroen. Lige præcis her. Bakke nummer 1, Munkebjerg, 1250 meter lang og næsten 90 højdemeter. Den starter lige på hårdt, kan man sige. Hurtigt ryger bakken op på 8%. Her kan man godt sidde og rode lidt med gearne, inden man når til en jernbaneviadukt. Der er som regel grønt lys, når man kommer der til. Den flader lidt ud her efter viadukten, kun en 4%. Asfalten er lidt dårlig her i starten. Så kommer man op til et hårnålsving, hvor den ligger konstant på omkring en 4%. Det er næsten 180 graders hårnålsving. Den flader lidt ud efter hårnålsvinget og drejer blødt til højre, hvor den så ellers begynder at tage fat på 7%. Og det fortsætter den med et godt stykke tid, indtil man tænker, nej, den fortsætter, holder stadigvæk de 7%, men rammer så her i svinget de 10%, og der bliver den så, indtil man kan ane det næste sving, og så ryger den op på omkring en 12%, inden den virkelig tager fat i kurven, og rammer de 14, ja, jeg tror faktisk det er lidt mere end 14%, og bliver ved, indtil den begynder at falde på 10%, 5% og flader ud her, hvor man kan begynde at ane mål, der er heroppe for enden af vejen. Munkebjerg, 1250 meter. Inden vi går i gang med bakke nummer 2, skal I lige en tur med ned af nedkørslen, der fører frem mod bakken. Vi kører ned af en lækker nedkørsel på helt ny asfalt gennem det, der hedder Højen Skov. Det er Vejles svar på Poggio nedkørslen. Høj hastighed, lækker bløde kurver. Og når vi rammer bunden af nedkørslen, går vi direkte over i bakke nummer 2. Og bakke nummer 2 hedder Gammel Koldingvej, og den er 1000 meter lang. Den stiger kun 54 højdemeter og 5,4% i gennemsnit. Så det er en forholdsvis mild sag. Den starter blidt på en 3-4%, som den holder et godt stykke, indtil den midt på begynder at stige og ligger omkring 7% her efter svingen. Der kommer den op på 7 og endda helt over 8% her efter den her venstre kurve. Og det er cirka halvvejs, så der er man begyndt at syre en lille smule til, fordi det er faktisk en bakke, man kan køre ret højt tempo på, men de her 7-8%, de slår så lidt igen. Den flader ud her til sidst, efter den bløde højre kurve, og ryger ned på en først 6 og 5%, og senere her rundt svinget, ryger den ned på en 3-4%, og så flader næsten helt ud mod slutningen, hvor vi har bakkeskiltet herinde til højre. Spurt nummer 2
bliver inddelt med en spurtzone på hele 1200 meter. Det er en spurtzone, der både har nogle små stigninger, som vi ser her, og også nogle små fald, som der kommer her. Og der er også en del bløde kurver, som vi har her en blød højre kurve, efterfulgt lidt længere fremme af en blød venstre kurve. Selve spurtzonen, den ligger temmelig højt i over 100 meter over havets overflade, og der er ret åbent, som I kan se, så der vil tit blæse en del her. Udover det, som man kan se, kameraet hopper og danser, så er det rigtig dårlig asfalt mange steder. Her er det lige før, at der er godt 300 meter til målstregen, og det sidste stykke, der stiger spurtzonen her en 1-2, måske 3% enkelte steder. Det bliver med sandsynlighed, højst sandsynlighed en rigtig møverspurt her til sidst, hvor målstregen ligger længere fremme op på en lille bakketop herop med gården inde til venstre her. Bakke nummer 3 hedder Sandagergård. Den er kun 450 meter lang, 44 højdemeter, og til gengæld stiger den 9,8% i snit og makser på 16. Den tager virkelig fat i starten, endda på super dårlig asfalt, og det er det faktisk hele vejen. Lynhurtigt kommer den op på de her 13, 15, 16%, holder sig i lang tid på dårlig asfalt, som vi kan se, på 6, 7, 10, 13%, lang tid, over 10%, 13%, som vi ser her, så flader den en lille smule ud på midten, hvis man kan sige 10% er fladet ud, og så dykker den lige ned til 6% i en højre kurve, og så tager den fat igen mod slutningen på 10%, et langt stykke, hvor den endelig til sidst i en venstre kurve flader ud på en 2-3%, og der kan vi se bakkeskiltet herinde til højre, og her er målstregen.